Den 23. marts er der 100 dage til Grand Depart for Tour de France 2022 i Danmark. Og den 3. juli afvikles tredje etape på strækningen fra Vejle til Sønderborg. Der er mange forberedelser at gøre, og i Sønderjylland har man travlt. DK Syd har testet stemningen på nogle af de sønderjyske rådhuse. Baggrund, visioner, fokus og praktiske gøremål for den store begivenhed. Der gør store anstrengelser for at inddrage borgere og frivillige i gennemførslen af sønderjydernes gule folkefest. Hendes Majestæt Dronningen har gennem tiden designet, broderet og syet kirketekstiler til flere kirker. Til Haderslev Domkirke har dronningen designet et komplet sæt af kirketekstiler. Biskop for Haderslev Stift, Marianne Christiansen, fortæller om bispekåben samt de fire alterforhæng og messehaler, udført i kirkeårets fire farver. Hendes Majestæt Dronningen har mange kunstneriske talenter, men man kan sige, at med sine kirkekunst har dronningen forenet sin kristne tro med sine kunstneriske evner. Til sidst bringer vi en smuk fortolkning af H.C. Andersens kærlighedsbrev til Danmark, udført af sønderjysk pigekor. Jamen, så drømme er jo om, at kl. 17, eller det omkring den 3. juli, der står der en dansker og trækker den der gule trøje på et podie i Sønderborg. Det bliver ikke større. Den 3. juli vil man i Sønderjylland, når Gud skifter møgen med bonjour, når Tour de France kommer til vores landsdel. Her kommer det historiske cykelløb, nemlig igennem tre af de sønderjyske kommuner. Haderslev, Aabenraa og med endestation i Sønderborg. Der er lagt op til en festdag for hele landsdelen, hvor Sønderjyllands smukke natur, spændende historie og særlige kultur, alle vil blive vist i hele verden. Men hvordan er muligheden for, at Tour de France kommer til Sønderjylland overhovedet opstået? Hvad har det taget for, at det kunne ske? Og hvad håber nøglepersonerne bag beslutningen, at Tour de France skal være for eftertiden? For at besvare de spørgsmål, mødtes DK Syd med viceborgmester i Haderslev Kommune, Kjeld Trane, og borgmester for Sønderborg Kommune, Erik Lauritsen. DK Syd har også været i kontakt med Aabenraa Kommune, men grundet sygdom har interviewet ikke været muligt. Først skal vi besøge Kjeld Trane i Haderslev, som er den første af de sønderjyske kommuner, der får besøg af det franske cykelløb. Hvordan er det så lykkedes at få verdens største cykelløb til Haderslev? Jamen altså, vi vil sige, dem, der har lavet det store arbejde, det er sådan set været afgangsbyen Vejle, og så målbyen Sønderborg. Vi andre, vi er jo sådan med på ruten, så vi har jo bakket op, men det er dem, der har lavet det store arbejde i forhold til det sammen med København selvfølgelig, og de øvrige start- og målbyer. Jamen altså, det som vi skal lægge i vores budget, hvad vi har lagt ind, det er 600.000, som skal bruges til at markedsføre eventet og borgerinddrage. Det er noget, som turen lægger meget vægt på, det er, at det bliver en folkefest. Og så skal vi jo sørge for, at det ser godt ud, og der er også ryddet op bagefter. Og der bruger vi jo så frivillige til, og en del af de her 600.000 til. Altså dybest set, så kan man sige, med at få det, der har det været på borgmesterniveau, hvor man har bakket op omkring mål- og slutbyernes bud, ved at vi også selvfølgelig er med. Og så er det jo rent og skær været på det praktiske, på forvaltningsniveau, hvor de koordinerer og sørger for, at vi tager herfra, og I tager derfra, og sådan at tingene hænger sammen, og i dialogen i forhold til turen også, sådan at de er trygge ved at komme til os, og tingene fungerer. Hvordan vil man i Haderslev så forsøge at skabe den folkefest, det uden tvivl bliver? Det som vi egentlig har som vores overordnede gule tråd, kan man kalde på vores arrangement, det er jo den gule fest, underforstået den gule folkefest. Og det er jo lige præcis her, hvor vi skal have farvet byen gul med butikkerne, og der skal være musik ned på gravene, og alle de her ting, der hører til. Og det skal jo være ikke kun inde i Haderslev, men det skal være på hele ruten, hvor folk oplever, at de er en del af en folkefest. Og en folkefest, det er jo, hvor man hygger sig, hvor man har det rart sammen. Så det er ikke en fest, hvor det gælder om at være mest fuld, men det her med, at man har det sjovt sammen, og man har et godt samvær. Og det er jo
det her, der er spændende, om det lykkes for os. Det er i hvert fald det, vi lægger op til. Og det er derfor, det er så vigtigt for os, at vi får engageret så mange foreninger og almindelige borgere som muligt. For når den forening, der er engageret, så er der jo mange medlemmer og tilknyttede, der også er engageret. Der er jo selvfølgelig de her logistikting, vi skal sørge for, rammerne er der. Og så er det jo det her, den del, der hedder at få inddraget borgerne. Og der har vi så valgt, at vi bruger 200.000 kroner, hvor vi siger til foreningerne og frivillige og engagerede ildsjæle, kom med en god idé, og lad os se på den, og så er der nogle penge her til at få den til at blive til noget. Så det er en form for en meget åben borgerbudgetering, kan man kalde det. Vi prøvede det tidligere til genforeningen, samme koncept, og det fungerede rigtig godt. Og så lige pludselig, så er der jo mange hjerner til at få gode idéer, så vi ved faktisk ikke endnu, hvad det er, der kommer ind. De er ved at tage ind lige nu her, de gode idéer. Det, som der har været vigtigt for os, og det er jo et fælles byråd, der har stået bag investeringen her igennem vores budget, det er jo, at vi ved godt, vi kan ikke måle, om vi får krone til krone tilbage eller med overnatninger. Men det her med at have en fest, man samles om og mødes til og har noget at tale om bagefter og før, det giver noget fællesskab, det giver noget identitet. Og det er jo den måde, vi egentlig får tilbage på. Og det er sådan en ting, er det til at måle? Nej. Men en gang imellem, så skal man holde en fest, sådan er det også hjemme i privaten. Og det er jo den, man taler om bagefter. Det er jo ikke hverdagen. Så det er jo det engagement, vi får der. Og det fællesskab og foreninger, der taler på kryds og tværs, det giver også noget, som vi kan bruge fremadrettet. Og det er jo netop det her med, at vi kommer i den her drøftelse. Hvad får vi ud af det? For man kan jo godt gå ind og tælle millimeter op i avisen, og så sige, så giver det det. Og det er alligevel ikke en ægte diskussion. Men det her, vi siger, det er en investering i at lige synliggøre vores område, men også det her, at det er jo folkefesten, vi egentlig går efter, det her med at få engageret vores hele kommunen. Det er jo ikke os, der planlægger ruten. Det er Tour de France, så de har jo planlagt, hvor den kører hen. Men derfor er hele kommunen jo inviteret med til at være en del af det her arrangement, og kan mødes langs med ruten, med hvad man nu finder på. Vi synes jo, vi har en smuk natur hele ruten igennem. Og så når vi kommer ind til Haderslev, jamen en ting, som vi ved, Tour de France har beundret meget i Danmark, og specielt lige hos os lokalt, det er faktisk vores rundkørsler. Og det er jo ret banalt egentlig, men når man kommer ind i Nordbyen, så er der en rundkørsel. Og det, som de godt kan lide, det er den måde, vi tager hensyn til cyklisterne på, så de ikke krydser trafikken. Kommer ned gennem byen, hvor vi har selvfølgelig vores domkirke, men også damparken, som vi prøver at aktivere. Og så kommer ned i Sydbyen, der har vi jo så det, vi har fået udkort som Danmarks smukkeste rundkørsel. For det er faktisk sådan, at bilerne kører op for oven, og ned for neden, der kører cyklisterne. Og der er jo altid chance for os at markere det event, der kommer senere med vores VM i mountainbike. Så der har vi tænkt en eller anden form for aktivering i forhold til det, og det får vi kædet sammen. Og det kan Tour de France rigtig godt lide, det her med at løfte cyklingen. Den blev anlagt til at løse problemet, fordi det var en lysregulering, hvor trafikken står lige i stå ved, og så tænkte man, da man skulle lave den, hvordan får man lavet en rundkørsel, der kan løse trafikproblemet, og samtidig med, hvad gør man med cyklisterne? Og der lavede man så sådan, at man har rundkørselen op for oven, og så under, der kører cyklisterne ned, og så ind i midten, så har de faktisk også en rundkørsel. Og det er ikke noget, som der er ret mange andre steder, så det er faktisk blevet belønnet til at være Danmarks smukkeste rundkørsel af alle ting. Og det er jo ikke noget, som der er nogen, der har set komme, da man egentlig lavede den. Der var bare et problem, der skulle løses. Og det, der er i den, det er jo, at Tour de France, de kan rigtig godt lide, at man aktiverer cyklisme, gør noget for at løfte cyklisme, og så at man profilerer Frankrig. Det er sådan to ting, de godt kan lide. Så gør noget for cyklisten i det hele taget. Og lige præcis det her, hvor man tager hensyn til cyklisterne, det er ikke noget, som man gør så mange steder, som vi gør i Danmark med cykelstier og det. Og lige på den her måde, det synes de er helt fantastisk. Og det har vi selvfølgelig lyttet til, at de synes, den var helt unik. Og så tænker vi også, hvordan kan vi aktivere det sådan, at vi netop får Tour de France kommer til at køre op, hvor bilerne normalt kører på vejen. Og kan vi så gøre noget med noget cyklismen ned i, og der har jo forskellige ting har selvfølgelig været i spil, men det vi selvfølgelig har talt om, det er også, hvordan kan vi så synliggøre, at vi har det her VM i mountainbike. Så det kunne jo være noget med, at de cykler rundt dernede samtidig med, så man måske får noget, hvor de cykler hver sin vej, og det kunne give nogle rigtig sjove tv-billeder derfra, og egentlig en sjov ting. Så det er jo sådan noget, det skal vi selvfølgelig, når de siger, det her det er noget, der er spændende, så skal vi selvfølgelig lytte til, hvad det er, de siger, der er spændende. Så på den måde, man får en kulturhistorisk og historisk, og så også vores natur fremvist på den måde. Altså, vi prøver at være forberedt og have tingene klar til dem, sådan at de kan komme med fortællingen, og så er det selvfølgelig, hvordan det bliver eksponeret på selve turen, og så vil det jo være noget i medierne op til og umiddelbart efter. Og så skal man også være ærlig at sige, at når turen er slut her den dag, så fortsætter turen et andet sted dagen efter. Så på den måde, så flytter historien sig. Men vi kan jo i turismeøje med i hvert fald pege på, at vi har været der, og vi har den her lækre cykelområde.
Så det skal vi selvfølgelig bruge fremadrettet, og der har vi jo Visit Sønderland, der skal løfte den opgave også. Hvad siger viceborgmesteren så om, hvordan Tour de France passer ind i kommunens øvrige strategier for eksponering og kulturaktiviteter? Jamen altså, jeg synes, det passer rigtig godt ind, og det er det her med, tog man bare Tour de France og kun holdt den, så er det spild af penge, men kæden med, at vi har VM i mountainbike og de andre kultur- og fritidsting, vi nu har, jamen det er jo det, der er fortællingen om, at vi er en aktiv og levende by og lever og bo i og arbejde i, og der er kultur- og fritidslivet rigtig vigtigt. Og det er jo, nu har jeg nævnt VM i mountainbike, men hvis man ser på professionel idræt, jamen vi kører lige forbi stadion deroppe også, hvor vi har et Superliga-hold, og ishockey og speedway vojens. Så hele det der fortælling omkring vores idrætsliv, der hænger det jo rigtig godt sammen med, så det bygger på den historie, så den historie, der er der i forvejen, og som også vil fortsætte bagefter. Og så giver det mening. Hvordan mener Caltrane så, at Tour de France kan hjælpe med at eksponere Sønderjylland og Haderslev? Altså hvis man tager, kan man sige, erhvervsvinklen i forhold til omsætning og sådan ting, der tror jeg ikke, man skal lave de store illusioner. Det vil være en falsk fortælling. Men det er sammenholdet og det her med, at vi har haft besøg af det, og det er sådan noget, man må sige, det er once in a lifetime, det er ikke noget, vi kommer til at se igen. Så det er sådan noget med, jeg var der dengang, det var her, ligesom da vi havde vores byfest i 92, der kan man virkelig høre dem, der var en del af det. De fortæller jo glædestrålende om det igen. Landstævnet havde vi i 2006, det samme igen. Og dem, der kom til efterfølgende, det var ligesom, det kunne jeg godt tænke mig at have været med i. Og så vil det også være med det her, at det er noget, man oplever der. Og var du der ikke, jamen, så er du bare ikke en del af det. Så det er et fællesskab, man kan vælge at træde ind i. Og det, der er fantastisk ved turen og ved cykelsport, det er jo ikke noget, der kræver en VIP-plads eller en billet, du betaler for. Du møder op, og så får du hele oplevelsen med hele karavanen, der kører igennem, og så de få sekunder, cykelrytterne er der. Men det er jo hele pakken omkring det, som er noget, som vi kun ser der. Der er det jo, hvad folk finder på os, som vi ikke ved noget om. Tour de France kan godt lide at vide inden, hvad der sker, fordi det er også, når kommer en helikopter flyvende over med tv-billeder, så er det jo ikke noget, de gør tilfældigt. Så har de jo planlagt, hvad det er, de gerne vil vise. Så det her med at komme med en overraskelse, det er ikke noget, som man får noget ud af. Men derfor er det jo, dem, der laver det, kan jo godt have en rigtig dejlig oplevelse med det, hvad de nu finder på langs med ruten. Og det ser vi også, når vi ser Tour de France, at så sker der et eller andet, og der er nogen, der har haft en fest der. Men det er måske det, vi fylder så meget i tv-billederne. Men i fortællingen bagefter, så er det jo med til at fortælle der. Og hvad der kommer der, det er jo bare... Der er måske nogen, der finder på det dagen inden, og det ved vi jo ikke, hvad der kommer. Det er jo også det, der er fantastisk. Jamen, der er altid dem, der siger, hvad er nu det for noget, og hvad skal vi med det? Men generelt så synes jeg faktisk, at folk de er positive over for det. Også sagt, hvordan får vi nu mest muligt ud af det? Og det er også det, der er vigtigt. Og det er også derfor, i styregruppen omkring det, jamen, vi har også været i Haderslevbutikkerne for at få detailhandlen og få erhvervslivet med og erhvervsrådet. Som vi også får den del af det synliggjort, fordi det er jo ikke kun på dagen. Vi kan jo varme op til det inden og markere, at det er her, og i forhold til turisme også. Så folk kan godt se, at det giver mening, men det er også først nu, at man rigtig begynder at se tingene rundt omkring. Så det har jo været lidt en vakuum. Planlægning inden er jo en lidt en vakuumperiode med beslutningen blevet taget. Vi kan ikke rigtig se noget, og nu begynder tingene at komme stille og roligt. Og der er jo også fra Tour de France en plan med 100 dage inden skal der ske noget, og så skal der drygtvis ske noget op til. Og inddrage skolerne osv. Så det gør også, at folk kommer med i den her historie. Hvilke arrangementer har der så været, der skal hjælpe med at eksponere Tour de France? Men altså noget af det, der har været, det har været trofæturen, hvor trofæet egentlig kørte den modsatte vej, startede ned i Sønderborg og så kørte op til Vejle. Vi tog imod den ned ved Åbenrå, kommunegrænsen til Åbenrå, og der blev vi overrasket over, hvor mange der egentlig var ude med flag og markerede til den, og trofæet stod her på Rådhuset, hvor folk kunne komme op og se den. Det var så også lige i coronatiden, så det kunne have fået en større effekt, så vi var lidt forsigtige med at booste op, men alligevel, folk tog godt imod det. Og så har vi jo så den her skoletur, der opkører, som er sådan en opvarmning, hvor man får inddraget skolerne til netop og gør klar til, at nu kommer det. Og vi ved jo, børn, det er en rigtig god ambassadør, at nu er de en del af det, og så skal de ind og se det rigtigt også. Hvorfor tror Caltrane så, at et cykelløb fra Frankrig kan engagere så mange danskere? Der er en gruppe, som virkelig følger det her år efter år, og juli måned, der skal man bare lade den være i fred, fordi de skal se Tour de France. For dem så er det jo en gave at komme og opleve. Og så er det vi andre, der ikke følger sig tæt, men som godt kan se, at det her det kan noget. Og det er jo en af de største tv-begivenheder i verden. Så selvom man ikke følger Tour de France, så ved man godt, hvad det er. Og man ved også godt, hvem der vinder, og hvilke danskere, der har klaret sig godt. Og så lige for det til os. Altså, det er jo det her once in a lifetime, det er ikke sket før. Og hvis det sker igen, så går det nok rigtig mange år inden. Så. Og hvad er det vigtigste arbejde for Haderslev Kommune,
som medarrangør. Det er jo at få skabt de gode rammer, så infrastrukturen fungerer sådan, at når ruten kører der, så ved man, at jamen, du kan ikke lige komme over der, ligesom du plejer i nogle timer her, at folk er klar over det, så vi ikke får en masse dårlige oplevelser omkring det. Og der gør vi jo alt for at skabe så gode rammer. Det er sådan hele logistikdelen, så det er vigtigt, at det er på plads, og der er rigtig meget af det, det er på plads nu. Og så er det jo selve oplevelsen omkring, som vi talte om, med hvordan vi får folk engageret til at finde på nogle sjove ting, der sker under ruten, og få markeret de her steder med rundkørsel og damparken og Vilstrup, og for det er organiseret lidt, sådan at turen også ved, her er der nogle gode foto-opportunities, de kan gøre klar til, hvis det lige er en lidt stille punkt på ruten. Så når man har hørt Jørgen Let igennem tiderne, så ved man jo godt, det er jo, han har nok fået et stykke papir inden, hvad det er, han lige kan fortælle om, ikke også? Og der skal vi selvfølgelig også klæde dem på. Men med alle de her små oplevelser, folk får, og de har dem at tale om, og det kan godt være, at vi kan stå ved siden af hinanden ude på ruten, men vi har alligevel en fælles oplevelse, uanset om vi står i oppe ved Vejle, eller vi står i Haderslev, eller vi står i Sønderborg, så har vi en fælles oplevelse sammen. Altså det vil jo være en del af, primært på turismeområdet, så vil det være en del af fortællingen, at her har Tour de France været, og her er ruten, så fanger man jo dem, der er interesseret i cykelsport. Og så er det jo det her efterdønninger, kan man sige, i foreningssamarbejde, og det her engagement, de frivillige, dem får vi arbejdet samtidig med på at lave en database, man kan bruge fremadrettet til andre arrangementer, og vi har jo det her VM i mountainbike til efteråret, der kan vi jo aktivere de samme frivillige igen, og der vil komme andre ting, og det er en af de ting, som vi lærte fra da vi havde landstævne, at det der med at holde fast i den, det er noget, vi skal holde om, og så der kan komme nye til, og så kan der være nogen, der træder fra. Men det her med at have en database til, at man kan tage andre store events efterfølgende også, som falder ind i vores historie. Hvordan har samarbejdet så været for de involverede kommuner? Altså, mit udgangspunkt er, at vi har jo faktisk et rigtig godt samarbejde allerede, og det er også derfor, at vi kan gøre det her i fællesskab. De fire sønderjyske kulturhedsformænd, de mødes jævnligt, og vi har møder og koordinerer alle mulige ting, så hvad hedder det, så det har vi egentlig, og det her, det er jo bare med til at styrke det, vi har den her oplevelse i fællesskab, så det er jo bare, altså, det er en af de opgaver, vi har, og det vil jo bare bygge på det samarbejde, det fællesskab, vi har der. Men altså, lokalt, der har vi jo samarbejde, hvor Haderslev Erhvervsråd er med i vores styrgruppe. Så de har tråden ud til erhvervslivet, og det er selvfølgelig, som jeg sagde, primært til butikkerne, fordi vi skal have gjort byen gul i de dage, og det skal de selvfølgelig være med på, og de skal også være forberedt på, hvad der sker. Også sådan, at de har de rigtige forventninger i forhold til, hvad det er, de kommer til at opleve på selve dagen, men også dagen op til, og måske også dagen efter, hvor de kan få noget ud af det. Og så er det jo selve turismedelen med, at det selvfølgelig er ordentligt markedsført i vores turistavis, lokale turistavis, sådan at dem, der nu er hernede i sommerhuset, som måske ikke vidste, at det kom, da de bookede sommerhuset, tænker, vi skal lige ind og se, hvad der sker, og hvor er ruten henne, og så videre, og ved lige præcis, den dag skal vi ikke til Legoland, der skal vi stå ude på ruten og være en del af det her og opleve det her. Sloganet for Tour de France i Danmark er Danmark et cykelland. Og hvordan er dette blevet brugt under årets tur? Jamen, og det er jo lige præcis det, som vi også hægter os på her, og det er også det, de brugte i forhold til København med cyklismen, og det er også det, de købte ind på, at her er noget, som vi ikke har set så mange andre steder end lige her. Ikke? Også, så det inddrager vi alt, hvad vi kan, og sidder man i Jægerup med sin cykelklub, så skal man jo ind og lave et eller andet sjovt i forbindelse med det, hvad de nu finder på. Så vi skal engagere de her mennesker, og det er jo topmotiveret, for det er jo deres sport, der kommer til byen, så det er jo også for dem, endnu mere end en once in a lifetime, end det er for vi andre, ikke også? Og til sidst, hvad glæder Kjeld Trane sig selv mest til under årets Tour de France? Jamen altså, jeg har jo sådan, at det kommer jo næsten forbi, hvor jeg bor. Så det er jo lige at kunne træde ud huset, og så være en del af det, man har set på tv. Det synes jeg er fantastisk, at det er 100 meter fra, hvor jeg bor, at man lige kan komme forbi. Og det er ikke noget, jeg har haft med at gøre, det er bare tilfældighed. Men jeg synes jo, det er fantastisk, og det er også det, der fortæller om, hvad det er, turen kan, fordi et VM i fodbold eller EM i fodbold, det kan vi opleve i København. Vi kan ikke opleve det i Haderslev, men det kan vi med en Tour de France. Det sidste stop for Tour de France i Danmark bliver i Sønderborg by, hvor setupet er en smule anderledes end fra Haderslev. Derfor taler DK Syd med borgmester Erik Lauritsen for at høre om, hvordan det er lykkedes at få Tour de France til Sønderjylland og med Sønderborg som målby. Jamen, vi blev jo kontaktet på et tidspunkt fra de mennesker, som nu i rigtig mange år havde arbejdet over for en turstart til Danmark. Og hvorfor blev vi kontaktet i Sønderborg? Jamen det tror jeg, det hænger meget sammen med, at vi har arrangeret cykelløb igen mange år og gjort det godt i forhold til PostNord Danmark rundt.
vi har haft nogle DM-etaper og så videre. Så vi kendte rigtig mange mennesker ind i cykelverdenen, og de har anbefalet Sønderborg. Så har man også kigget på geografi dengang og sagt, der ligger en lufthavn, vi skal have en rute til. Så Sønderborg i forbuddet. Og vi fik den der henvendelse, og så var det heldigvis sådan, at med det samme kunne præsentere det her for byrådspartier, og alle sagde med det samme, selvfølgelig skal vi det. Den chance, den kommer aldrig til os igen. Og selvom det var et stort beløb allerede dengang, vi skulle sige ja til, så var der ingen vaklen. Og så blev det jo så arbejdet videre, og så må vi jo sige, at vi i Sønderborg også har nogle ildsjæle og nogle personer inden for cykelverdenen. Jo ikke mindst Jesper Schack, som har banet vejen for, at det blev os. Så har jeg jo været heldig at kunne være med i hele det forløb, og der har hele tiden været stor anerkendelse af Sønderborgs tilgang til det her. Hvorfor mener Erik Lauritsen så, at der har været så bred enighed i byrådet om at få Tour de France til byen, og hvad har det i øvrigt kostet? Jo, men vi har jo, siden vi arbejdede på at blive kulturhovedstad i 2017, og i årene før det, der har vi jo været spurgt ind på, at den der udfordring med, at ikke så mange kender Sønderborg, at folk flytter herfra og så videre, det har jo haft vores fokus, og der har vi jo hele vejen igennem og siden dengang også gået ind i mange projekter, også store projekter. En af de første var jo spejderlejren i 2017, som det var jo også sådan et stort og meget dyrt projekt, men jo også et projekt og en event, som virkelig strålede ude i hele Danmark og gjorde opmærksom på Sønderborg. Så vi har haft det enighed i byrådet om, at en gang imellem, så skal vi gøre noget rigtig stort, og vi tør, og vi har vist, at vi kan. Så passer det jo perfekt ind, fordi at vi vil det med det lange seje træk, når det handler om at trække uddannelse til, trække flere virksomheder til, og turisme og så videre. Det skal der arbejdes på mange måder. De her events, de her store events, de skal være med til at underbygge det. De skal være med til, at folk rundt omkring får øjnene op for, at det er nede i Sønderborg, det er nede i Sønderjylland. Der kan de sgu nogle ting, og de vil nogle ting. Og jeg tænker, specielt unge mennesker vil gerne være i et område, hvor der også sker noget, hvor man også tør at tage de her satsninger og være med til den der stolthed omkring det. Så det passer perfekt i forhold til bosætning og tiltrækning af virksomheder og studerende. Det gør det. Fra start skulle vi jo committe os til 10 millioner kroner. Som målby, der bidrager man med 10 millioner kroner ind i fællesskabet i Grand Park Danmark. Og så ud over det vidste vi jo godt, at så skal vi jo selv investere i vores lokale del af det. Og der startede vi med at sætte 10 millioner kroner af til det. Så var det jo, at løbet blev forskudtet over og corona og så videre. Der bevilgede vi så 1 million ekstra, fordi der var nogle ekstra omkostninger ved det. Så 21 millioner, det er det, der er budgettet. Og det er jo vanvittigt mange penge, det er det. Og selvfølgelig er der også en diskussion rundt omkring, er det værd. Men byrådet har ikke været i tvivl. Hvordan forventer man så at tjene pengene tilbage igen? Jamen det gør den jo på mange måder, og vi vil aldrig kunne måle, om de kommer hjem igen. Og det var det samme. Jeg vender tilbage til spejderlejren. Hvordan kan man måle det? Dengang fik vi lavet målinger, der viste, at bare i omtale af Sønderborg, og hvis man konverterer det og siger, hvis vi skulle have købt al den omtale og betalt for det, så er det jo
100 millioner kroner klassen, vi kommer til at tale om her. Så bare på det teoretiske indtægt, der er pengene jo hjem. Så kommer det hjem i form af, at vi får den der noget at samles om i Sønderborg og i Sønderjylland, som man heller ikke helt kan sætte penge på. Men det er en kæmpe værdi i at have et eller andet at arbejde målrettet på. Vi får engageret en hel masse foreninger og frivillige i kommunen, som er dybt engageret og som er stolte af, at vi skal lykkes med det her. Og det er også en stor gevinst. Og så vil der jo være en kæmpe omsætning i dagene op til, på selve løbsdagen og forhåbentlig også i nogle dage efter. Der vil være en kæmpe omsætning. Så man skal regne på mange tangenter, og man vil nok aldrig få et regnestykke, hvor man siger, det gav et godt afkast. Men jeg er ikke i tvivl. Det er alle de penge værd. Vi gennem de der store events har oparbejdet nogle kompetencer i vores organisation. Vi har oparbejdet det stærke samarbejde mellem de frivillige, foreningslivet, erhvervslivet, om at gå ind i sådan nogle store arrangementer. Vi har en organisation i dag i Sønderborg, som kan løfte den slags, selvom det her er større, end vi nogensinde har oplevet. Men vi har oparbejdet den der kompetence, og vi har jo set, at vi kan lykkes. Og nu nævner du Royal Run, og jeg tror, jeg har endnu til gode at høre et eller andet, som ikke fungerede omkring Royal Run, og det var også et stort setup. Så de skal have kæmpe ros, de mennesker, som arbejder med det her. Hvordan har reaktionerne så været fra borgerne? Og hvad er forhåbningerne, at Tour de France skal give de lokale borgere i hele Sønderjylland? Altså generelt, så er det jo en stor glæde og en forventningsglæde til det her. Og jeg synes også en stolthed af, at vi gør det. Og så er der selvfølgelig også reaktioner, der siger, at de der penge, de kunne jo også have været brugt til at renovere en skole eller give et par ekstra hjemmehjælpstimer. Og den er der jo altid, den der balancegang. Men generelt synes jeg også, det er en stor forståelse for, at man skal også gribe de muligheder, der kommer, og man skal også investere i det, som kan løfte Sønderborg Kommune. Men selvfølgelig, og jeg har stor respekt for de mennesker, som også siger, jamen, for pokker, vi kunne jo også have gjort det anderledes. Og det kan man, og det skal man som byråd hver eneste gang overveje. Er det nu det værd? Jeg synes, det er det værd, og jeg hører heldigvis rigtig, rigtig mange, som synes, det er det, vi skal. Først og fremmest, så giver det i hvert fald mulighed for at være med til sådan et kæmpe event og bidrage ind i det. Det giver også de små foreninger rundt omkring, og der dukker hele tiden nye grupper op, som gerne vil lave et eller andet. Det giver en anledning til at skabe nye aktiviteter ude omkring. En ting er jo at samles om det store event, og melde sig som frivillig til alt det, der skal gøres. Men også det, at man ude i Nybøl, eller ude i Aspel, eller hvor det kan være hen, rykker sammen og siger, skal vi ikke lave et eller andet sjovt, når det nu bliver Tour de France. Så får man igen skabt de der fællesskaber omkring et eller andet, og man får jo også sat sit eget lille område, sin egen lille landsby på kortet. Hvis man er rigtig heldig, så kommer det nogle fantastiske billeder af Aspel, eller Nybøl, eller hvad man ellers kan nævne på den strækning her. Og der bliver jo igen ved den der stolthed af, at vi er med, vi var der. Det er vigtigt, at alle dele af samfundet spiller med ind, når noget så stort som Tour de France kommer til byen. Og hvordan har det så været at arbejde med erhvervslivet under Tour de France?
Jamen det har været lidt sværere i starten, fordi det er det med, at beslutningen om Tour de France, jamen, den ligger jo, nu ligger den jo 5-6 år tilbage. Og der tænker man jo, ja, men det er jo først i, ja, det var 21, så blev det 22. Så det er jo lang tid til. Det har vi ikke tid til at involvere os i nu. Vi har jo vores virksomhed, og det skal de jo. Det er jo den, de skal passe. Så det har varet lidt. Men nu fornemmer jeg, at erhvervslivet, virksomhederne, de også er klar til at gribe de muligheder, det også kan give for dem. Vi opfordrer jo meget til, at man bruger det her og i når man skal ud og søge arbejdskraft og så videre, at man bruger de her ting til at eksponere vores område og det med deres egen virksomhed. Så er det jo det, at vi har jo været så frække og kalder os verdens grønneste målby. Og det er jo med henblik på, at vi har rigtig mange virksomheder i vores område, som arbejder inden for den grønne omstilling. Og det slogan, det kan de jo også bruge i deres markedsføring. Og det er der en del virksomheder, som nu er i gang med, og det er rigtig godt, fordi vi kan jo som byråd investere de her penge på fællesskabets vegne, og vi kan tiltrække sådan nogle events, men det er jo borgerne og foreningerne og virksomhederne, det er dem, der skal gribe de muligheder. Og hvad mener borgmesteren så? Det er der gør, Tour de France kan gribe danskernes opmærksomhed sommer efter sommer. Bortset fra de der perioder, hvor der har været mest snak om doping, så har Tour de France jo gennem mange, mange år optaget rigtig mange af os. Jeg har jo selv siddet hver eneste eftermiddag og set dagens etape i 2-3 uger, og det er det jo en kæmpe stor del af vores af borgerne i Danmark, som gør. Så det at have fulgt nogle af de store etaper ned i Frankrig, set billederne og været imponeret af de der små byer, man kører igennem og sådan noget. Og så tænk på, at nu er det faktisk her hos os, i min baghave, at det kommer til at ske. Det tror jeg, det er det, der får rigtig mange til at glæde sig til sommer. Hvad er forventningerne så fra Tour de France selv til målbyerne? Og hvad er det vigtigste for målbyerne at have styr på? Jamen, vi har jo nogle helt centrale opgaver og nogle ting, som bare skal lykkes. Og det er jo det her med, at så snart løbet er slut i Sønderborg, jamen, så skal vi have de her mennesker ud af Sønderborg igen. Nogle af dem, de skal flyves fra vores lufthavn og hele den der logistik med at få dem ud. Men også på forhånd jo, at få alle de mennesker, som vil stemme sammen langs den her rute, få det organiseret og skabt infrastruktur til det. Det er jo det, vi skal sørge for, at det her cykelløb i Danmark, det er jo tredje og sidste etape i Danmark, og man skal gerne komme fra Danmark med en rigtig god oplevelse, og vi ved jo, at hvis det sidste punktum, det står forkert, så er det det, man husker. Så vi føler faktisk et stort ansvar for, at Tour de France i Danmark, det også kommer til at stå som en kæmpe oplevelse for rytterne og for alle dem ude i Europa, som kigger på. Så det er jo også sådan lidt med bange anelser, det her, for det skal bare lykkes, og vi skal give alle de her mennesker en kæmpe oplevelse. Så er den store organisation ligegyldigt, hvor kommerciel og professionel den er, så er de også vant til at arbejde med mindre byer, og det kan vi jo se, når vi ser cykelløb fra Frankrig, det er jo også små byer, som er involveret. Og så de er jo vant til at arbejde med det, og de er jo dygtige, virkelig professionelle folk, og de hjælper os jo med at sige, jamen det kommer ikke til at holde med den der trafikafvikling, I er nødt til at ændre på det for eksempel. Så det er jo for vores team, der er det jo rigtig spændende at arbejde sammen med så professionelle folk. Det er selvfølgelig ikke hver dag,
at Tour de France kom forbi. Så hvordan ønsker Erik Lauritsen at gribe chancen for at eksponere Sønderjylland? Det er sådan lidt todelt. Vi kommer til at køre sådan et 100-dages program op til den 3. juli. Og der bliver der jo masser af eksponering af de mange arrangementer, som kommer op til den 3. juli. Og der håber vi selvfølgelig på pressen, som skal være os venligt stemt. Men vi vil jo også efterfølgende og undervejs bruge det i vores generelle markedsføring. Når vi vil præsentere Sønderborg som en god studieby, som en god kommune og stifte virksomhed i, når vi vil tiltrække borgere, vi vil jo bruge det udstillingsvindue på den korte bane, men jo også bruge det efterfølgende til at sige, kom til Sønderborg, her er der ingen grænser, vi kan arrangere verdens største cykelløb. Altså det skal vi jo forstå og bruge i vores fremtidige markedsføring. Vi skal jo indgive til tv-producerne, hvad er det, I skal sætte fokus på, når I nu kommer ned igennem Sønderjylland og til Sønderborg. Og det er klart, at i Sønderborg, der, ja, det starter vel Gråsten Slot og området med Gråsten Søerne og så videre. Den kongelige køkken her, og det håber vi jo selvfølgelig, der bliver zoomet ind på, og det er jeg ret sikker på, at forhåbentlig er der også kongeligt besøg på slottet. Jamen det vil jo være attraktivt at zoome ind på det. Jamen så er det klart Dybbøl, slottet, universitetet, hele havnefronten vil jo blive vist igen og igen og igen. Og så er det jo vores natur, den fantastiske placering. Hvis man tænker tilbage på sidste år, hvor PostNord Danmark rundt i en helt anden målstok, men jo viste billeder fra Sønderborg, der er nok at tage af. Det kan lige præcis understøtte den stolthed og den her medvirken til markedsføringen. For det er jo det, det er, når vores egne borgere tager rundt og er i kontakt med omverdenen. At man der fortæller begejstret, håber jeg, det prøver jeg i hvert fald selv at gøre, om hvad det her det egentlig er for en kæmpe, kæmpe event. Det ligger forud, og efterfølgende så har vi forhåbentlig skabt den fantastiske oplevelse, som vi så i mange år kan fortælle rundt omkring. Og så igen det der med, at så viser man, at man er en del af noget større, og at det kan lykkes. Det tror jeg, det betyder noget for folk. Sønderborg er selvfølgelig ikke alene. Og langs ruten, der strækker sig fra Vejle til Kolding, Haderslev, Åbenrå og til sidst Sønderborg, er der mange forskellige aktører, der spiller ind og som skal hjælpe med at gøre løbet til en succes. Hvordan har det samarbejde så været? Og hvordan håber Erik Lauritsen, at samarbejdet fremadrettet bliver? Jamen, samarbejde mellem de fem kommuner, som er en del af Grand Depart, det har været rigtig godt fra start. Vi kommer med forskellige tilgange, og for nogen er det helt nyt at arrangere cykelløb for det første, men også at arrangere den her slags store events. Men der har været et rigtig godt samarbejde, så vi har kunne hjælpe hinanden med de udfordringer, der har været. Så gik der jo noget tid, og så skulle man jo begynde at involvere de kommuner og byer, som ligger imellem start og mål. Og der er det jo langsomt, men sikkert oparbejdet et samarbejde omkring nogle af de her events, der skal foregå op til løbet. Og igen har vi jo også skulle udveksle erfaring og hjælpe hinanden med trafikken og sådan nogle ting. Og samarbejdet har været rigtig fint, men det er jo klart, at start- og målbyer, der er det nogle specielle ting, der skal fokus på. Men jeg er da glad for, at hele Sønderjylland nu tager turen til sig og får det ud af det, hvad man kan, selvom man er
gennemkørselsby så, og kommune, så er der mulighed for gevinster her. Jamen, jeg har en forventning om og kendskab til nogle events her i 100-dage-programmet, som kommer til at involvere alle i Sønderjylland, alle kommuner i Sønderjylland. Så det her er en forventning om, at vi får skabt nogle oplevelser, som for ganske almindelige borgere. Der er blandt andet et løb fra Vejle til Sønderborg, og hvor man kan deltage, uanset om man har en racercykel, eller man er motionist på en gammel damecykel. Og den slags arrangementer skal vi se, om vi kan nå at skabe endnu flere af, som trækker tråde imellem kommunerne. Og så er jeg helt sikker på, at vi kommer til at også hjælpe hinanden endnu mere med det praktiske og selve arrangementet. Der kommer vi også til at rykke tættere sammen. Og så efterfølgende, så tænker jeg jo, at det er jo ikke kun Sønderborg, som skal bruge det i den fremtidige markedsføring. Det skal vi gøre som Sønderjylland og sige, det var her Tour de France rullede ned igen. Og i Sønderjylland, der er der ingen grænser for, det, hvad der kan ske. Så det skal vi forstå og bruge sammen med alle de andre ting, vi kan sammen. En anden stor del af Tour de France i Sønderjylland er Tour de Syd, hvor borgerne fra hele Danmark kan få lov til at cykle hele eller dele af den tredje etape under året Tour de France. Hvordan mener Erik Lauritsen, at de vender sig med til at sprede det positive budskab i verdens største cykelløb? Det kan vi jo se. Det har allerede kæmpe stor tilslutning. Og lige præcis det der med, at det er for alle, uanset om du er medlem af en cykelklub, eller du bare har lyst til at varme op, så kan man deltage, og det niveau, man nu har lyst til. Og det er jo det rigtig gode ved cykelsport, at alle kan netop være med og have stor glæde af det. Det var det, jeg sagde tidligere, at det er jo muligheden for at lave nogle små lokale arrangementer. Få skabt den der lille klub eller bare en gruppe af borgere, som siger, skal vi ikke deltage i det her? Og så får man den der fælles oplevelse. Der til Vejle måske, eller et andet sted, og tager en del af den her rute. Og det er jo det her, det giver muligheden for. Altså nogle mindre oplevelser, som man selv skaber, fordi der er nogle rammer. Og det er det, jeg forventer, at man griber de muligheder, der nu er. Sidste sommer var det Royal Run, der kom til Sønderjylland. Og denne sommer blev det så verdens største cykelløb. Hvad er det næste så, der er på beding? Der er ikke sådan lige præcis noget nu, men vi har jo oplevet, at for eksempel så har det internationale energiagentur valgt at lægge deres store verdenskonference i Sønderborg. Og derfor fortæller det jo noget om, at der vil også komme muligheder fremadrettet. Der er nogen, som vil se på Sønderborg og sige, der kan det lykkes. Det er jo måske det, vi skulle kigge næste gang. Altså, vi kan drømme om store idrætsbegivenheder, men der er jo også mange andre ting, som vi kan håbe at blive placeret i Sønderborg. Men jeg kan ikke afsløre, at vi lige har de næste klar. Men de kommer, det er der ingen tvivl om. Og hvad glæder borgmesteren i den gule trøje sig så selv mest til den 3. juli, når hele verden kigger på Sønderjylland og på Sønderborg? Jeg glæder mig mest til at være i målområdet blandt alle de mange mennesker, som vil være det. Vi forventer, at lige i målområdet vil det være 35.000 mennesker, og det er jo selvfølgelig lokale borgere, men det er jo også folk alle steder fra. Men det er at være sammen og forhåbentlig en hel dag stå og vente på det her opløb, og med alt det, der kommer til at ske rundt omkring, det bliver da det største. Og så drømmer jeg jo om, at kl. 17, eller det omkring den 3. juli, der står der en dansker og trækker den der gule trøje på
på et podie i Sønderborg. Det bliver ikke større. Dronningen har en meget fin sans for den kristne symbolik, og de tekstiler, vi har, er fulde af billeder, som har virkelig dyb betydning og kan foldes ud på mange måder. Hendes Majestæt Dronningen har gennem tiden designet, broderet og syet kirketekstiler til flere kirker. Til Haderslev Domkirke står dronningen for et komplet sæt af kirketekstiler. Det drejer sig om en bispekåbe, som fire alterforhæng og messehaler, udført i kirkeårets forskellige farver. Dronningen har lavet kirketekstiler, og det vil sige alterforhæng, antipendium, som det hedder, og messehaler, som svarer til kirkeårets forskellige farver. For hver årstid i kirken har en farve. Haderslev Domkirkes kirketekstiler, som Hendes Majestæt Dronningen har lavet, er en gave for vores kirke og for kirkeåret igennem. Det kom i stand på grund af den forrige domprovst, Søren Løjbe Vass, som senere blev biskop i Aalborg, som tog kontakten til dronningen og bad hende om at lave kirketekstiler til domkirken. Og det vi ser her, det er det ene af de fire, som følger kirkeårstiderne. Og det vil sige, at vi til de forskellige fester i kirkeåret har dels den hvide farve, dels den grønne farve, den røde farve og den violette. Og den hvide, som synes jeg næsten er den, der samler denne hvide domkirke på den allersmukkeste måde med solen i midten som et gammelt symbol for Kristus og for håbet. Alle kirker vender mod øst, så det forstærker hele kirkens mening, at denne sol stråler ud fra midten af kirken. Det er den, vi bruger til de store fester. Til jul og til påske, til første søndag i advent, hele påsketiden. Så har vi den grønne, som er håbets farve, og som vi bruger i trinitatistiden, den lange treenighedstid hele efteråret, hvor der ikke rigtig er nogen fester, og helligtrekongerstiden. Den røde, som kun bruges i pinsefesten, det er kærlighedens farve, det er blodets farve, så den bruges også på anden juledag, som er Sankt Stefans dag, mindet om martyren. Den, som har givet sit liv. Og også reformationsdagen, som jo fylder meget her i Haderslev, hvor vi har en stærk forbindelse til Wittenberg, hvor dronningen i øvrigt også har lavet kirketekstiler til. Og derfor er den både kærlighedens og blodets farve. Og så på reformationsdagen. Og endelig den violette, som er fordybelsens farve i fastetiden, i adventstiden, den lidt sørgmodige indadvendte farve. Så alle disse farver har dronningen arbejdet med og givet os nogle tekstiler, som fortæller historie, og som også forkynder evangeliet. Og jeg ved, at dronningen har sagt, at grunden til, at vi har de her kirketekstiler, det er for festens skyld. Det er for, at det skal være så smukt, som det kan være, for hver gudstjeneste er en fest. Og der dækker vi op og tager det fineste tøj på, som vi har. Så vi kalder det antipendier, disse her alterforhæng, som er jo sådan en slags udvidet borddug. Festantipendiet her er så også knyttet til bispekåben, som har den samme motiv, og som så at sige har solen på fronten af bispekåben, sådan så at det stemmer overens med den forkyndelse, som ligger i antipendiet her af evangeliets lys og kraft. Bispekåben har så yderligere Lutherrosen med korset og hjertet i midten, og så fem bjergkrystaller som bladene på rosen. Så det igen er det lys, både forbundet med kirkebygningen her og med evangeliets forkyndelse. Så har vi på vores messehaler en hel del symbolik, også som vi skal se på hernede i kælderen. Her har vi så messehalerne. Messehalerne er den festdragt, præsten bærer over præstekjolen i gudstjenesten. Og det er her, dronningen har givet os en hel serie, altså til hele kirkeåret af messehaler. Og det er dronningen, der har tegnet dem, og i nogen også broderet. Og ellers så er det Selskabet for Kirkelig Kunst, som har stået for håndværket og for det at gøre dronningens idéer til virkelighed. Her har vi den grønne. Og det er
til Trinitatis-tiden. Det er den faktisk, der bruges den længste tid af kirkeåret og i hele tre kongers tiden. Og her har dronningen valgt Lutherrosen, Luthers symbol, som han havde som rosen. Rosen er jo også et kristent symbol som kærligheden og som den yndigste rose er fundet, og de ting, som vi synger, altså et kristussymbol. Men når vi ser de fem roser her, så er det en mindelse om Lutherrosen, som har at gøre med, at Haderslev er forbundet til Wittenberg, dels af historiske årsager, at det var her, reformationen blev gennemført først i 10 år før i det øvrige land, i det der dengang var kongeriget. Her er det jo hertugdømmerne, der var. Så det er Lutherrosen, der er fokuseret på i den grønne, både på forsiden og bagsiden, og naturligvis også rosen som kærlighedens symbol. Nu kommer vi til den violette messehal. Og vi kan også se, at de veksler jo også i materiale og i valg af håndværk. Så det er den vævede og så med guldbroderiet. Symbolikken i den lilla er det indadvendte, det er sorgens eftertænksomhedens tid, og det, som bliver brugt i fastetiden, altså i forberedelsen til påsketiden, og i øvrigt også i forberedelsen til juletiden, advent, selvom vi glemmer, at det er en indadvendt tid i vores tid. Men i hvert fald her er det stærke symbol ud over farverne, så hvor jeg ved, at dronningen har tænkt, det er det lilla, det mørkeblå, det indadvendte, men der er også det røde, kærlighedens farve, fordi vi ved, at det er det, som bærer igennem, og som vi er på vej frem imod. Og så korset, som her er en korsform, men jo i høj grad en næsten biologisk form. Altså det er korset som livets træ, som har rødder. Det er et ældgammelt kristent symbol at skildre korset, som jo er dødens træ. Det er et voldsomt symbol, det er dødens træ, men det bliver skildret som et træ, som så slår rødder og springer ud til nyt liv. Og det er det, vi ser her. Man kan diskutere, er Jesus til stede her? Måske er der en skikkelse i træet. Blodstråberne er der. Men det er den gyldne farve, og det vil sige allerede her i sorgen forkyndes håbet om opstandelsen. På forsiden af den lille messehal har dronningen valgt pelikanen som symbol. Og det kan måske forekomme fremmed, men det er et meget gammelt kristens symbol på Kristus. Fordi man altså har troet, eller udtrykt det, at man har troet, at pelikanen huggede sig selv i brystet for at fodre sine unger med sit eget hjerteblod. Så det er selvfølgelig et symbol på Kristus, der giver sig selv for andre. Så vi ser blodstråben og selvhengivelsen i messehalen her. Så har vi den hvide messehal, som korresponderer også med det hvide antipendium, som vi så oppe på ved alteret nu. Det er jo festens farve, den gyldne farve, guld og det hvide. Og her har vi det mere abstrakte. Naturligvis korset, som står i og for sig i en jordfarve i jorden, altså det nærværende, og så solstråle lyset ud i det hele. Jeg synes, at dronningen har valgt forskellige stoffer fra forskellige egne af verden, og det er for mig også et symbol på det globale i det her, at evangeliet er verdensomspændende. Det er en glæde, der er forkyndt for alle mennesker, og det stråler ligesom ud af messehalen her. Og så har vi den røde, kærlighedens og blodets farve til pinsetiden, som er festen for Helligånden. Her har vi som symbol det, vi kalder en mandorla, altså denne form for stråleglans, som det i virkeligheden er, med Kristus monogrammet, det som altså et græsk bogstav for ki og ro, som det hedder KR, altså forkortelsen af Kristus, og så alfa og omega fra Johannes åbenbaring og fra Bibelen, hvor der står, at Kristus er begyndelsen og enden, alfa og omega, det første og det sidste bogstav i det græske. Så her er altså faktisk en lidt græsk på, og igen er det med til at føje vores menighed, vores historie ind i den hele den kristne kirke og dens udgangspunkt i pinsedag, hvor disciplen begynder at fortælle på alle mulige sprog.
Og det synes jeg også, at patchworken udtrykker, at det, vi er jo mange forskellige lapper, som hænger sammen og er syet sammen i et fællesskab på tværs af tid og grænser, og som er det gyldne glædens guld ind i det røde. Så sådan læser jeg den røde messehal. Hendes Majestæt Dronningen har mange kunstneriske talenter, men man kan sige, at med sin kirkekunst har dronningen forenet sin kristne tro med sine kunstneriske evner.